Vi er i dag taget op i Kunsthuset Palæfløjen, og det er her Roskilde Kunstforening har deres udstillinger, og årets første udstilling er Kunst og Allegori. Og der er to kunstnere, og den ene er Annette Martinussen, og vi skal tale lidt om dine værker. Og du udstiller netop her, og du er egentlig uddannet tekstilkunstner. Hvordan kan det så være, at du har slået dig på malerier? Ja, altså det med tekstilkunst, det handler meget om, at man arbejder med idéerne, og så bagefter så kommer der en lang proces, hvor ens arbejder de bliver udført, enten i tryk, eller maskinelt, industrielt eller med vævning. Og jeg havde brug for en proces, som var mere spontan og mere direkte. Så at jeg kunne tage idématerialet, mit idématerialet, og arbejde med det direkte i billedet. Og så når jeg så, hvor jeg før i tiden var færdig med skitsearbejdet, og det skulle så forarbejdes endnu videre, så har jeg så nu mit færdige værk, når jeg er færdig også med mit skitsearbejde. Så det var simpelthen for at få, at jeg manglede en mere dynamisk, spontan proces. Til at udtrykke mig kreativt. Ja. Ja. Det er jo sådan, at her på udstillingen, der har du jo så dels dine akrylmalerier, men du har også akvareller. Hvordan kan det være, at du har en så bred vifte? Fordi det er jo vidt forskelligt. Ja, altså alle teknikker, som jeg arbejder med, de stammer faktisk tilbage fra min fortid som tekstilformgiver. Og allerede altså på Kunsthåndværkerskolen, der startede jeg jo lige så stille og lærte lige så stille med akvarel. Fordi det bruger man netop også til at lave hurtige skitser til ens tekstil og fange nogle udtryk. Og, så det har sådan ligget egentlig som det første medie for mig. Da jeg så skulle fandt ud af, at jeg skulle gå lidt væk fra tekstilerne, så var akrylmalingen der. Og akrylmalingen, der fandt jeg ud af, at mange af de teknikker, det fandt jeg ud af efterhånden, mange af de teknikker, som jeg kunne arbejde med i tekstiler til mit skitsemateriale, det kunne jeg faktisk også bruge i mit maleri. Sådan at jeg arbejder med, jeg kalder det jo mixed media også, ikke? Så det, at jeg tager mange forskellige teknikker og fletter ind sammen med akrylmalingen, det er så noget, der er kommet hen ad vejen. Da jeg først tænkte på, at nu skulle jeg til at male, så gik jeg i gang med akrylmalingen alene, og det gik faktisk ikke særlig godt. Fordi jeg manglede noget. Jeg manglede noget stoflighed. Jeg manglede ligesom det der håndværk, som også ligger i tekstilformgivningen. Så efterhånden så begyndte jeg simpelthen at tage teknikker, netop som at arbejde med collage, arbejde med overføringsbilleder, monotrykteknikker og sådan noget, og flette ind i min akrylmaling. Så synes jeg, det kom til at gå bedre, faktisk. Ja, fordi jeg tror beskueren, når de nu ser det her, tænker akrylmaling, fordi det er jo meget anderledes end det, man normalt ser. Ja, det er det. Altså, jeg tror, både den måde, som jeg arbejder meget med lag i lag, altså simpelthen bygger billederne op lag på lag på lag, indtil jeg kommer frem til det, som jeg gerne vil have, det er en stor forskel. Og så også det, at jeg fotograferer og bruger meget mit fotomateriale direkte. Så jeg sidder ikke nogen steder, for eksempel sådan en fugl som den der, den er, og mine store dyr og mennesker og sådan noget, det kan være malet ind som malet motiv. Men ellers er det lige så meget mit udtryk, altså mine manipulerede fotos faktisk, som jeg bruger direkte ind i mit maleri. Ja, nu har du allerede selv nævnt, nemlig at du bruger mange forskellige, skal vi sige, teknikker i det samme værk. Ja. Og det er også det, vi skal høre lidt om, fordi det er jo det, der gør det spændende. Ja. Hvis vi nu for eksempel tager sådan et værk som det der, i øvrigt, giver du dine værker navne? Ja, de har det. Det her, det er ud af en serie, som hedder Living City, som jeg begyndte at arbejde med faktisk for et par år siden. Og der er jeg selvfølgelig inspireret af byens liv, byens puls, og specielt hele den forandring, vi har set inden for de sidste 10 år, der sker i de store metropoler. Hvordan man begynder at tage for eksempel urban gardening, altså det, vi dyrker jorden, og vi holder nogle høns, og alt det der med ind. Caféerne flytter ud, så der sker sådan en levendegørelse
af vores byer, som jeg er vældig fornøjet over. Så den har jeg lyst til at lave nogle billeder om. Ja. Hvis vi sådan skulle prøve at skitsere, hvordan vil du beskrive arbejdsgangen i sådan et værk som det der? Ja. Fordi der er jo mange ting i det. Ja. Mennesker, gulv, dyr og by og det hele. Ja. Altså rent praktisk, når jeg starter, og det er bare for mig en rigtig god måde at starte på, det er, at jeg begynder at arbejde med collage. Collage, det er, hvordan jeg tager klip, mine prints, som jeg har printet ud, river eller klipper dem i stykker og limer dem ned på mit lærred. Og det er ofte det, jeg starter med, fordi så får jeg nogle ting, som så begynder at inspirere mig. I det her billede for eksempel, så kan man, hvis man går helt tæt på, så kan man se nogle strukturer af noget stillads og af nogle bygninger og sådan nogle altså rester, der faktisk ligger af nogle motiver, som er limet ind i. Og så begynder jeg at male det til, og så kommer der nogle trykteknikker hen over. Og så begynder jeg at lave alt muligt med krakeleringer og afdækning også. Ikke? Og nogle gange, de her mennesker, der kommer ind her, de er faktisk lavet med serigrafiske tryk. Og det er igen også en teknik, som vi har arbejdet med i stoftryk på, som tekstilformgiver. Så arbejder man med serigrafi. Og jeg bruger nu serigrafi, og så fletter jeg det ind i mine malerier. Så det vil sige, at de der menneskegrupper, som ligger her, det er så nogen, jeg har siddet og tegnet på et tidspunkt. Og så har jeg lavet min serigrafiramme, og nu kan de så gå igen på forskellige måder i mine malerier. Ikke? Ja. Når du nu laver sådan et værk, ved du så på forhånd, hvordan slutproduktet bliver? Aldrig helt. Altså, jeg har jo for det meste, altså jeg har en idé, når jeg starter. Jeg vil ikke sige for det meste, men jeg har altså en idé. Ikke sådan den, og jeg laver også nogle små skitser, som jeg sidder og arbejder med. Men min proces er meget åben, og jeg er hele tiden med på, at billedet det kan forandre sig. Ideen forandrer sig sjældent sådan fuldstændig radikalt, men den måde, som billedet fremtræder på, det er en del af processen. Det er det, ja. Men hvis du nu ser det ved siden af der, der er ligesom liv i den, fordi de personer, de er på vej til arbejde eller noget andet. Ja, det er det. Altså det der med, det er igen et bybillede, og de der mennesker, der stalker afsted, er jo også et symbol på byens puls simpelthen. Ikke? Så de der små mennesker, nu skal jeg lige se, når der, vi har den med jo, den er lige der også. Ikke? Det menneske der, der stormer afsted igennem byens gader, er også en lille figur, som jeg lader gå igen i flere billeder. Ikke? Ja. Når du nu, når vi nu kigger rundt, så er der jo ret stor forskel på farverne. Hvad gør, at du netop har valgt den farve der, som vi kalder den kolde? Ja. Hvad ligger der i det? Egentlig ikke anden overvejelse, end at jeg synes, at den passer til temaet, som jeg arbejder med i bybillederne. Der er det, og de varme farver passer meget mere til der, hvor jeg er over i noget, der er mere med dyr og med lidt mere eksotisk, for eksempel. Altså, der synes jeg, så det er simpelthen, at jeg afstemmer min farveholdning til, at de kan udtrykke ideen bedst muligt. Hvad er temaet så i det bybillede der? Temaet er jo netop det der med, at vi har det stiliserede menneske som tegn på menneskeheden, der eksisterer i byen. Og så har vi fuglene, som for mig meget repræsenterer et andet perspektiv. Altså vi har det der med, at de letter lidt fra livet og kigger ned på, hvad det er, der sker dernede. Jeg har roserne med herinde, som jo også er et symbol på naturen i byen. Og så arbejder jeg netop det der med, at du taler om de her veje derinde. Altså det har noget at gøre med perspektivet og dybden også at få det ind i billedet. Ja. Men hvis vi skal gå lidt videre og tale om de varme farver, så har du jo dem med dyrene der. Ja. Hvad er ideen med dem? Hvad er ideen med det? Det er jo, at
Jeg vil sige overordnet, når jeg når jeg arbejder med mine akrylbilleder, så har jeg egentlig jeg har altid et overordnet tema, som handler om sameksistens. Og det er ligegyldigt, om jeg arbejder med mine bybilleder, der findes det også, eller jeg arbejder med mine dyrebilleder. Sameksistens, altså hvordan er det, vi eksisterer med naturen, med andre mennesker og med vores dyr? Og jeg har jo på en eller anden måde et blødende hjerte, fordi meget store dyr, som er så mægtige i naturen, og som er samtidig så sårbare. Det at bruge de store, altså elefanterne, girafferne, også fuglene, det er, det er jo på en eller anden måde, fordi at jeg har et blødende hjerte for det truede dyreliv også, ikke? Ja, og for det truede liv, fordi det er jo det, hvor naturen får lov til at eksistere bare i sig selv, for sig selv. Det er jo et område, som bliver begrænset i vores tid, ikke? Ja. Så læste jeg, at du også arbejdede med ikoner. Det er jo små ting. Det er små ting. Har det ting. Noget at gøre med, at din teknik, det der med, at du blander det, også bruger metal og får gyldt og sådan noget? Ja. Vil du sige lidt om ikoner? Jeg kan godt sige lidt om ikonerne. Altså, når jeg arbejder med dem, så har det ikke noget med de kristne ikoner at gøre. Så er det mere at gøre med, at jeg arbejder med et lille format, 24x30, 30 cm højt, 24 cm bredt, og jeg bygger dem op meget symmetrisk, altså meget stringent symmetrisk omkring en midterakse. Og det har noget at gøre med, at den der midterakse, den giver lidt et stivnet udtryk, og samtidig med et lidt ophøjet udtryk. Og der kan jeg jo så bruge hele min idé netop med dyrene for eksempel, og få dem ind i et lidt andet, kan man sige, mere sakralt udtryk, men i hvert fald et udtryk, hvor den symmetriske opbygning, den betyder noget for kompositionen. Hvor får du din inspiration fra? Ja, det er jo et godt spørgsmål, men jeg plejer at sige, at jeg begynder at arbejde, og så kommer det efterhånden. Selvfølgelig, altså jeg rejser en del i Indien og i Østen, og bliver inspireret af farver og lys og ornamentik og hele det der virvar af liv, som man finder i Østen. Men jeg vil sige, det er jo ikke en direkte, det er ikke en direkte inspiration. Jeg fotograferer meget rundt omkring, og de fotos, dem bruger jeg jo direkte ind i mine billeder. Så det er også en stor inspiration. Men ellers er det der med, at jeg starter med at arbejde. Jeg begynder, og på en eller anden måde, så opstår tingene. Ja. Men vi skal lige tale lidt om din akvarelle også, fordi det er jo en helt anden teknik. Ja, det er det. Det er en helt anden teknik. Vi er nu gået hen ved Annettes akvareller, og med hensyn til inspiration til dine ting her, som jo er meget forskellige fra de andre værker, hvor får du den? Jamen, det er fra naturen, altså den direkte natur, når jeg går ud i naturen, ikke? Det er stemninger. Altså, det er den stemning, jeg i hvert fald prøver på at gengive, når jeg er ude i naturen, den specielle stemning, som jeg med akvarellernes lethed jo meget bedre, synes jeg, kan få fat på. Så det er igennem det, at jeg arbejder med farver og vand, det, at jeg forsøger at fange det øjeblik, en bestemt stemning eksisterer i naturen. Fordi det forandrer sig hele tiden. Så det er sådan lidt det der helt sårbare øjeblik, jeg gerne vil have fat på. Er det sådan, at du går ud i naturen og maler? Jeg går ud i naturen og maler og tager min lille blok med. Men jeg vil sige, det lykkes ikke særlig godt. For at være helt ærlig, så er det sjældent, at jeg kan bruge de billeder,
til at ramme ind bagefter. Men jeg kan gå ud, og så kan jeg prøve på med farver og vand igen, lige at fange nogle farvespil, eller fange en bestemt komposition. Men jeg gør også det, at jeg tager mit fotoapparat med ud, og så tager jeg nogle billeder, og så er det ofte, og så er det, altså de billeder, de akvareller, der hænger her, de fleste af dem er lavet hjemme hos mig selv. Der er lige en undtagelse, så er der faktisk det der billede, hvor jeg har siddet nede på Køgeås og lavet det meste af det, og så er det lavet færdigt derhjemme. Faktisk også det her, som er nede fra Solgårdsparken ved Strøby Ede, det er også et billede, der er startet op dernede, og så har jeg lavet det færdigt hjemme hos mig selv, ikke, hvor jeg arbejder. Ja. Har de navne, eller er det en serie? Ja. Det er ikke, nej, der er egentlig ikke serie. Det er spredt fægtning fra steder, der inspirerer mig. Ikke? Og men så ofte så vil der være et, altså det her er fra Køgeås, det hedder det bare, ikke? Så det er mere sådan en, det her det hedder Efterår i Hareskoven. Så det er egentlig mere sådan en, måske lige en indikation på en årstid eller på et sted eller på en stemning, og så ellers hvor det er fra. Ja. Jeg synes, vi skal høre lige lidt om, hvordan maler man, når man maler akvarel. Fordi det er jo noget med vand. Ja, det er det. Altså, det er jo en meget anderledes proces, end når man arbejder med akrylfarver. Fordi her, der har vi det levende i, at farve hele tiden flyder sammen med vand. Det vil sige, at den enkelte akvarel, det går jo sådan set hurtigere at lave end et akrylbillede. Man skal så bare, altså der er så bare det, at nogle gange så er man nødt til at lave forsøget mange gange, inden at man kommer dertil, hvor man synes, nu kan den lige bruges. Så det er tit det, at det vi ikke bruger sådan i udstrækningen af tid, jamen det bruger vi i gentagende forsøg for ligesom at få det frem, som man gerne, lige præcis den stemning, som man faktisk er ude efter. Men jeg arbejder jo meget netop med at lade altså sådan et billede som det her, hele alt det der med baggrund og farvespil, jamen det er en kombination af at få vand og farve til at flyde. Ja. En stor kunst. Hvis der er for meget vand, hvad sker der så? Ja, men så flyder det hele ud, og farven forsvinder, og vi får masser af udblomstringer. Og, ja, og hvis der er for lidt vand, så bliver det for tungt og for trist og uden spil i. Så det er hele den balance, som vi øver os på. Bliver ved med at øve os på, faktisk. Ikke? Ja. Hvad med de andre, du har her? Ja, altså herovre lige præcis, det er jo sådan en vinter. Tåge, vinter, farver, som jeg har forsøgt at fange her. Altså det der, det tågede, hvor motivet nærmest bliver opløst. Vinterbilledet, hvor vi har den kolde sol, som jeg nogle gange ser som rosa faktisk, ikke? Og igen vores piletræer, når vi tager til Fyn og ser de der farvespil. Altså de der utrolig sarte farvespil, som eksisterer om vinteren, og så bare er virkelig, virkelig flotte. Så må man jo, hvis jeg skulle gengive det i den der sarthed, som finder, så bliver det måske ikke, det kommer måske ikke lige til at virke på billedet, men så jeg må jo gøre et eller andet med farverne, forstærke og den slags. Ikke? Ja. Nu er du jo så altid, hvordan er beskuerens reaktion på dine værker fra akvarel til akryl? Ja, det er sandelig et godt spørgsmål, fordi ved du hvad, det er simpelthen det er forskel, altså det er jo meget forskelligt, ikke? Og der er nogen, der godt kan forholde sig til begge dele og synes, at det egentlig er okay, at jeg laver begge dele, ikke? Og så kan man sige, at det kan måske godt være svært for betragteren at fange to så forskellige artede udtryk. Ikke? Ja. Hvad betyder det for dig selv at udfolde kunst på den måde her? Jamen, det betyder bare, at jeg har nogle flere muligheder, jeg kan afprøve nogle flere ting, og jeg er jeg får noget i den lethed
og flygtighed, der er i akvarellerne, som jeg ikke kan hente i akrylerne, hvor jeg skal arbejde meget mere i dybden med det enkelte element i billedet. Så det er en mere, det er en langsommere, mere sådan, ja, det er en langsommere proces, en lidt mere tung proces, ikke? Så det der med at have akvarellerne ind imellem, og bare lige få det til at flyde, og bare lige få det til at leve, altså det er så dejligt, når man er ved at køre sur i akrylmalingen, ikke? Det er jo sådan, at du ikke udover, at du maler, har du jo også det arbejde, at du deler din viden og din kunde med andre ved at holde kurser. Ja. Hvordan afvikler du dem? Ja, altså jeg bruger mit vinterhalvår. Det er sådan set der, jeg har den største koncentration af kurser. Og så underviser jeg igennem Oplysningsforbund og andet med mange, mange kurser vinteren igennem. Og det er en stor glæde for mig faktisk. Altså det med, at jeg på den måde direkte kan dele og se andre mennesker udfolde sig kreativt, og de udfolder eller de udvikler deres kreativitet også. Det er dejligt at være ude og kommunikere om det at være kreativ. Så det betyder også meget for mig. Ja. Og sidst, men ikke mindst, har jeg læst, at du også udgiver bøger, så på den måde kan folk jo også få inspiration via dig. Det er rigtigt. En bog er det blevet til. Ja. Billedmageri, som handler om de teknikker, som jeg bruger i akrylmaleriet. Altså alle de mixed media teknikker. Den kan lånes på biblioteket, og den kan også købes her på stedet. Ikke? Så ja. Ja, men jeg vil gerne sige dig tak, fordi du ville medvirke, ja. Og fortsat held og lykke. Tak. En af de andre kunstnere her på udstillingen, det er Lis Mollerup, og det har du lovet, at du vil fortælle os lidt om, Henriette. Lis, hun er jo den, der arbejder med klip, og kan du fortælle os lidt om, hvad det går ud på? Ja, jeg kan starte med at sige, at Lis Mollerup hørte man egentlig ikke meget til lige ind til 80'erne, måske slut 80'erne, hvor hun begyndte at lave julemærker. Og det var det, hun lavede i starten. Og så først i 2013 lavede hun også sådan nogle etiketter til recepter. Og derefter begyndte det at gå lidt stærkt for hende. Hun fik nogle udstillinger, fortrinsvis over i Jylland, men efterhånden også her på Sjælland. Og nu også her i Palæfløjen, i klip og allegori. Og det, der er ekstraordinært ved Lis Mollerup, det er jo, at hun ikke bruger pensel. Hun bruger ikke blyant. Hun bruger kun en saks. Og det er en af de der små sakse, der er bøjet for hende, som man også bruger på hospitaler. Hun bruger faktisk ikke andet. Og med den kan hun altså lave de fineste klip. Og meget af det er jo sort og hvidt, men især her de seneste år eksperimenterer hun også rigtig meget med farve. Og det vil sige, at hun tager noget farve, for eksempel ligesom vi gjorde, da vi var børn, så tog vi sådan en ark her, så plaskede vi noget farve på, og så gjorde vi sådan. Og så kom der nogle flotte farvekonstellationer af det. Det gør hun ikke hver gang, men det har hun gjort en del i. Og så tager hun udgangspunkt for det. Det ligner måske sådan en savanne med nogle græsstrå i, og så laver hun nogle dyr, der passer til disse farvekombinationer. Og hun kombinerer det jo også på en måde, sådan, så der både er sort og farve, som der er her. Og samtidig oven på hinanden, og samtidig ind imellem hinanden. Hun har simpelthen trukket klip til det helt ekstreme kunstneriske, Lis Mollerup, og hun gør det meget dygtigt. Og motivvalget er fortrinsvis sådan noget mytisk, nogle fabeldyr lidt agtige. Man kan godt lige genkende, hvad det skal være for nogle dyr, men nogle af dem er måske lidt svære at se, fordi der bruger hun lidt allegoriske sammenhænge, og så kommer det jo til at passe fint sammen med Annette Martinussens værker, hvor der også er noget mytisk i, hvor der også er noget allegorisk i, og det var en af grundene til, at vi synes, det var en rigtig god måde, en god rigtig kombination at lave til den her udstilling. Når det nu er så fint klip, det må jo være et kæmpe arbejde. Ja, ja. Hun sidder foran tv meget ofte hver aften, og så sidder hun og klipper og klipper. Og jeg spurgte hende på et tidspunkt, hvad hvis du klipper forkert? Og så sagde hun, nå ja, så starter jeg forfra. Jeg tænkte, wow, det er da ellers noget at gå i gang med. Så hun, ja, så banner hun lidt, men det sker jo meget lidt efterhånden, fordi hun er så bundprofessionel, topprofessionel snarere, at når hun klipper noget, så bliver det lige præcis det, hun klipper det. Det er jo ikke ligesom, hvis man bruger en blyant, så har man visket, og pokkers, den streg virkede ikke, så tager vi lige og visker det ud. Sådan er det ikke, når man klipper. Klipper man forkert, så er det sket. Så må man starte forfra. Har hun altså
med hensyn til inspiration og temaer, hvad bevæger hun sig i? Det er det mytiske, det allegoriske, sådan eventyragtigt. Og så med lige lidt kant på, fordi jeg vil ikke kalde de her dyr nuttede. Der er sådan lidt farlighed over dem, men der er også noget spændende, noget incitament til at kigge nærmere på det. Hun laver så heller ikke kun dyr, det er størstedelen af former og figurer af dyr. Hun laver også nogle mennesker, og det er også lige så spændende. For eksempel har hun en inde i næste rum, der hedder Noahs Ark. Der er både dyr og mennesker. Men der er jo også det ved det, der er nogen anden, hvor hun ligesom har sådan et motiv i centrum, og så fylder hun ud. Hvad tror du, hendes idé er med det? Jeg tror netop, det er, at det er i centrum. Og så er der alt det, der ryger udenom, som har en forbindelse til det, der sker i centrum. Et billede her, der står simpelthen, der har hun klippet en tekst ind, hvor der står alle slags små dyr. Og så ved vi allerede, det er centrum, det er det, vi skal fokusere på. Alt det, der er rundt omkring, det er alle slags små dyr, så det er egentlig meget enkelt. Nu har jeg læst, hun laver store udstillinger. Er det så udelukkende med klip også? Ja, det er det. Det er klip, hun udstiller. Vi har så ude i forhallen i øvrigt også nogle af hendes gamle receptbilleder, kuverter og hendes julemærker. Så hvis man kommer til udstillingen, kan man også se, hvad hun har lavet før. Det er så ikke til salg. Det ligger i en vitrine, hvor det kun er til udstilling. Nu nævnte du Noahs Ark. Er der andre af hendes værker, du lige vil fremhæve? Jeg vil sådan set gerne fremhæve dem, der hænger derovre, fordi de har simpelthen den mest fantastiske farve. Og det, der er ekstraordinært ved hendes måde at gøre det på, er jo, at man skulle tro, at hun så slet ikke har styr på kombination og komposition. Men det er som om, hun har det hele inde i hovedet fra start af, så begynder hun at klippe, og så er kompositionen simpelthen lige øjet. Og det er altså vældig svært, der er kunstnere, der står, så rykker de den lidt derop, elementet derned eller ud til siden. Nej, det ser ikke helt rigtigt ud. I Smålrup, hun har det i hovedet lige fra starten. Og de billeder, der hænger derovre, er et godt eksempel, fordi de alle sammen indeholdes i den her lille firkant, hvor kompositionen og balancen og det hele bare skal sidde lige i øjet. Ellers er det slut. Nu med hensyn til farver, når hun nu vælger at lave farver på sin værk, hvordan får hun det så, når du siger, at hun kun bruger saks? Ja, hun tager et stykke papir, og så gør hun det her lille nummer. Og så vælger hun enten at bruge det som baggrund, eller så tager hun det her farvede stykke papir og sakser ud i det. Og jeg synes, jeg har lagt mærke til, at der går hun lidt efter, hvor farvenuancerne er. For eksempel hvis et rådyrs ryg, som jo normalt er lidt mørkere end dens bug, så finder hun det sted på det farvede ark, hvor det er mørkt, og så laver hun rådyrets ryg ud af det. Og det er jo helt, alt sammen i ét klip, med nogle få undtagelser, hvor hun tager et andet ark og klipper og lægger ved siden af, og på den måde lægger over hinanden, så er langt de fleste ark altså klippet i ét klip. Så det vil sige, at hvis noget går ned over et dyr, eller hen over et lille vindue eller et eller andet, så skal hun have det i hovedet, så hun ikke bare klipper det over, når hun klipper. Der er ikke ret mange kunstnere, der kun arbejder med klip. Er det ikke korrekt? Jo. Kan du huske Peter Klip? Nej. Okay. Det er jo... Men jeg kan huske H.C. Andersen. Han klippede også. Ja, men jeg vil gerne sige dig tak for det, du vil fortælle om Lis Møllerups udstilling. Og så har I jo i øvrigt også et foredrag med kunstnerne. Hvornår er det? Ja, det er et såkaldt kunstnermøde. Den 26. januar kl. 19.30 kan man møde kunstneren Annette Martinussen. Og der har vi også lige været sådan en lille vin til svælget her, så det bliver meget hyggeligt og rart. Og man kan stille hendes spørgsmål, og man kan gå en tur blandt hendes kunstværker og få mere at vide om dem. Tak skal du have. Det var så lidt.